En furry, det er en, der godt kan lide tanken om at være et antropomorfisk dyr og lege med den fantasi i det. Jeg fandt det i en ANR-avis, dengang jeg boede i Aalborg, hvor Honey hun havde lavet en annonce eller en artikel med en interview og derfra, hvor hun snakker om det med furry-fandommen. Og jeg synes, det lød meget spændende. Og så begyndte jeg selv at tjekke op på det på forumer og YouTube og Twitter og Facebook og alle dem der. Og jeg synes, det lød meget interessant. Så prøvede jeg at skrive til nogen, og så fandt jeg igennem på den måde. Man mødes med andre furries og snakker og hygger, og så har man så bare lige det til fælles, at man godt kan lide antropomorfiske dyr og have den forestilling om sig selv. Jeg venner og familie ved, men sådan noget som arbejde og sådan noget, det plejer jeg sådan fraskille. Dengang jeg var i Livgarden, der gik jeg gemt lidt på det til at starte med, men så var der en, jeg synes, jeg var gode venner med, som jeg sagde det til. Og siden jeg sagde det til ham, så blev det simpelthen bare træls at være der, og til sidst så gik jeg kun for mig selv, og så tog jeg over til furries, når jeg havde fri og sådan noget, fordi at, jeg følte mig ikke hjemme hos de andre. Men altså venner og familie, accepterer de det? Ja, 100%. Min fars kommentar var faktisk, at det var sjovt. Når jeg ser mig selv som den karakter, jeg har lavet, Sato, for eksempel med at gå med mit suit, der føler jeg mig helt tilpas som mig selv. Hvor mange kender du, som er furries? Jeg vil være oppe på rigtig mange, og jeg kan simpelthen ikke huske dem alle sammen. Jeg har simpelthen været til så mange forskellige ting. Men jeg ser måske 15 stykker, sådan tit og ofte. Og så jeg kender nok 60-40 stykker, ved jeg tror. Vi mødes 2-3 gange om måneden. Man mødes med dem, der har samme interesse som en selv. Og snakker om ens karakter og deres karakterer. Og hvad de der synes, der er fedt ved deres karakter. Og hvordan deres karakter opfører sig. Og snakker om ens arts, man får lavet. Og snakker om normale ting også. Hvilke arrangementer mødes I til? For eksempel furry meets og furry walks og cons og anime cons til tider også. Det er ikke så tit, men en gang imellem. For eksempel for 2 uger siden, der var jeg til en furry walk, hvor vi gik ned igennem Aarhus og gik og integrerede med de folk, der synes det var sjovt, og holdt os væk fra dem, der ikke synes det var sjovt. Man lærer hurtigt, hvem der synes det er sjovt, og hvem der synes det ikke er sjovt. Er det flest mænd eller kvinder, der er furry? Hovedsageligt nok mænd. De føler sig nok meget accepteret i fandommen på den måde, at vi har rimelig mange sådan biseksuelle og den stil, og de føler sig bare velkommen lige med det samme og sådan noget. Og der er ikke ret mange andre steder, hvor man kan være sig selv i sådan noget, hvor man bare 100% bliver accepteret. Hvordan er folk personligt som furry? Åbensindet. Det vil jeg faktisk sige, det dækker over det meste af det. Fordi man føler sig bare hjemme, altså, når man mødes med andre. For eksempel en, der hedder Celia, jeg kender i København. Jeg skrev bare til ham en dag, fordi jeg ikke havde andet at lave. Og så kunne jeg komme og chille, ligesom om man har været bedste venner de sidste 20 år. Altså fuldstændig åbenhjertet. Hvordan kommer man ind i det? Altså, skal man have et kostume? Nej, det er ikke et krav at have kostume. Man møder bare op til et arrangement, og så snakker man og chiller. Så hvad hedder det? Billede på, så trykker man det, og så kommer der. Jeg tænker mig at være furry, så længe jeg overhovedet kan være i stand til det.